Hej og velkommen til noget mere Arena Brawl. Vi skal spille noget sammen med Anders nu. Han hedder Sasterskanden. Den joke forstår I ikke. Nej. Ja. Som I kan se, er vi blevet ledere, fordi vi rankede noget lige før. Men jeg kunne ikke finde ud af at recorde ordentligt, så jeg har fået det hele lortet op. Så I fik alle aldrig hørt min joke, hvor jeg kørte nogle baby over min traktor. Ej. Ja. Ja. Han er stadigvæk så grim, og jeg er stadigvæk så fabulous. Så kører vi. Oh my god. It's fucking win. Jeg tror de hacker. Ja, det tror jeg også. Så du lige, hvor hurtigt de kom derop? Det måske... Jeg kan sende dig begge til bulldozer. Eller bulldozer. Og vi kan godt sammen med rød hat. Rød hat. De der side. Ja. Anders, rød hat, er du blind? Nej! Anders! Rød, det er sådan en farve, ikke? Det gør. Er du sikker? Det er sådan den samme farve som deres navne. Jeg går bare stadig efter ham. Snart en stole, snart en stole, som du Nå, har. for helvede, jeg har ikke set. Du, den anden. Jeg er to i. Anders, kom nu! Du må ikke få lov til at heale. Jeg synes, at du glemmer, at man spiller det her spil. Jeg kan godt se, at du bringer. Anders, det er nogle bring. Jeg bruger det bare selv, du har allerede... De spasser. Jeg var sådan... Dør du nu? Hyggeligt. Anders, kom her, du vil så sæt din egen. Jeg bruger besøg. Jeg går også tage med en rød her. Det er han er på kamera. Han har 2 liv, han har 2 liv. Jamen, den, du skal dobbelt damage. Ja, det har jeg. Der er ikke en søge. Jeg er sådan en lille. Anders, kom ind på. Eller nej, ind under en anden bro. Kom hurtigt, bare løb. Ah! Fuck. Nej! Fuck. Ja, jeg kunne. Kom han hen. Kom han hen. Hele kommer. Siger du ikke noget, Anders? Undskyld. Jeg er træt. Jeg er søvnig. Burde du også være? No. Fucking, han er lige over dig. Han er sådan lige derovre. Hvad fanden laver du overhovedet? Au! Nej, dobbelt damage! Han står oven i den! Nej, han har ikke fået den! Nej. Nu skal du bare løbe. Så er jeg jo klar til at løbe den anden vej. Au. Løb! Run for it! Den video, eller den... Aha! Fuck you! Kill him! Nej! Jo! Nej, healing spawnet. Healing er spawnet, by the way. Det er ikke... Nu fanger han sig så. Og en hæl. Han heler ham. Han fandme heler ham. Gå ned og smør hans totem måske. Nej, jeg gider slet ikke. Skal du have for dårlig? Nej. Og der er på mig til en dyb indånding nu. Dobbelt damage. Skynd dig! Jeg løber alt det jeg kan. No! Nej, Milo! Fuck this! Ja, det er det. Jeg har lyst til at køre en baby over min traktor. Jeg skal have skrevet på en t-shirt. Jeg synes, det kan en baby over min traktor. Fuck, man. Og det ser sådan en pitchpil. Nej, du er dum. Nej. Ind, kom så. Du er en baby. Vi har ikke en traktor. Nå. Nej. Emil, nu er jeg helt ned til 1256 i vægt. 1272. Okay, Anders, vi glemmer at bede kebabbrødre. Kebabbrødre. Anders, kom nu og bed med mig.
Okay. Kom op, vi gør. Let's go now. Anders, vi gemmer os ned i sporen. Okay. Det virker altid. Prøv at se fra det. Det er vores, det er fra altid. Au! Anders, sæt det healing herinde. Tag efter ham der. Sæt det healing herinde. Nej. Jo, Anders, sæt det healing. Du sætter det ikke. Gå efter ham med healing på hovedet. Vi har det ovenpå, hvis han har det på fødderne, så tæller det ikke. De healer. Kom. Anders, kæmpe flag. Nej, no. Oh my god. Healing power på snart. Healing power. Healing power på op. Til siden. Og så ser den til. Og så bang. Kom nu. De healer. Nok den. Kill him. Hvis fire. Ah, my god, jeg kan ikke se Anders, kom ind under en bro. I'm coming. Heals. Jamen, Sæt det nu hurtigt. ja, men jeg kunne fucking ikke. Gå efter ham med at sætte en på hovedet. Gå efter ham med at sætte en på hovedet. Er der bedste lov med det også? Han er lige vokset. Dobbelt, så går jeg tager den. Jeg har 17. Oh my. Fuck. Yeah. Good game. Døde du også? Ja, jeg døde sådan lige. Jeg havde 19 liv. No. Tak fordi I så med i denne episode af Traktor. Traktor. Anders, tak fordi I så med denne episode af Traktor Massakre. Det var rart at få nogle deltagere i Traktortrækket dette år. Yeah. Vi har ikke fået særlig mange donationer. Tænk næste gang, Pækkes. Nej, vi har ikke. Jeg vil snakke ud. Jeg har ikke fået særlig mange baby-donationer indtil videre. Så donerer din baby. Vi ses. Subscribe, like, tidspartners. Ja, også det. Ses.